tusind tak til jer. Vi var på Morten Messerschmidt. Tak til Ole. Ole, ja. Jeg ved... Ove. Ja, undskyld. Jeg er så Ole hele aften. Ja. Ole, der er også... Jeg ved, du stiller op frivilligt. Jeg har lige lidt til dig bagefter. Så... Men... jeg kan ikke... Jeg vil ikke undlade at lige sige, at i går aftes var der jo alle sammen her i huset. Og der kommer også en aften i marts måned. Og så den anden torsdag hver måned, der har vi også fælles sammen her om eftermiddagen fra et par timer, fra kl. 14 til kl. 16. Så har man fået lyst til at synge lidt mere fra højskolesangbogen, så er der mulighed for det hver måned. Og ellers så tænker jeg, at nu blev der sagt indledningsvis det med tilliden og fælles sammen af humoren, og det at politikere kan komme ud blandt folk, uden at, jeg vil lige sige, frygte for liv og lemmer, i hvert tilfælde stadigvæk. Det er jeg glad for. Glad for at I vil det. Og så med humoren kan jeg ikke lade være med at sige det her med, altså, Anna, det du fortalte om, hvad skal man sige, tilgangen til det seksuelle med undervisningen i bollevenner. Altså, jeg tænker lidt, det kan godt være, at jeg får nogle nye muligheder som præst, når jeg skal tale om, jeg skal tale om næste kærlighed, som næste og næste og næste. Men ja, tak for den inspirerende aften. Jeg tænker, inden at vi lige giver jer en hånd til, så lad os bede Fader vores sammen. Fader vor, du som er i himlen, helliget dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, fordi det er riget og magten og ære i evighed. Amen. Der er mere kaffe, hvis I har lyst til at snakke lidt, og ellers Morten og Anna og Ove, tak for at komme. Thank you.